Pokkers. Nu skal du undvære mobilen i flere dage, fordi den skal sendes ind til reparation. Nederen. Hvorfor tager du ikke bare fat i PhoneRep.dk? De kommer ud og reparerer din smartphone eller tablet på aftalt tid og sted. Du booker bare på deres hjemmeside, så kommer de susende. Du kan både få repareret hjemme, på jobbet eller et helt tredje sted. Kørslen koster ikke noget, og du får 2 års garanti på den udskiftede reservedel. PhoneRep.dk reparerer de mest udbredte mærker og modeller i hele Storkøbenhavn. PhoneRep.dk. Så er du hurtigt på igen. Besøg os i en af vores butikker, eller bestil tid via vores hjemmeside. www.phonerep.dk